Velkommen til denne præsentation, som vil fortælle dig lidt om, hvordan du kan blive bachelor på 2 år. Det vil du kunne blive som bygningskonstruktør via University College i Danmark. Du sidder på en fagskole og er ved at uddanne dig til fagtekniker, og det gør du på en af Aarhus mange gode skoler. Du er måske endda fjernstuderende og sidder væk fra skolerne. Denne præsentation gælder for begge. Bacheloruddannelsen til bygningskonstruktør i Danmark, den ligger 3 steder i Jylland, og VIA har afdelinger, som ligger i Holstebro, Aarhus og Horsens. De efterfølgende slide vil primært komme til at omhandle Horsens. Horsens ligger ud til en meget smuk fjord, og skolen er placeret en lille smule uden for byen og ligger meget naturskønt. Sammen med skolen ligger der store enklaver af studieboliger, så det hele er samlet i en stor campus. Der er omkring 3.000 til 4.000 studerende på skolen, så det er en meget stor skole, hvoraf de 1.000 er studerende, som læser til bygningskonstruktør. Bygningskonstruktøren er jo ham, som binder hele projekterne sammen. Det gælder såvel anlægs- som byggeprojekter. Han har forstand på arkitektur, han har forstand på ingeniør, og han har forstand på ledelse. Så hvis man skulle se en figur af det, så vil det se sådan ud, hvor bygningskonstruktøren danner det blå, altså limen mellem de 3 fagspecialer, arkitektur, management og civil engineering, som det hedder på godt dansk. En bygningskonstruktør har mange forskellige muligheder, og her er en procentvis fordeling inden for de brancher, som han i Danmark finder beskæftigelse ved. Som kan ses, så arkitektfagene og entreprenørfagene, ledelsesfagene og anlægsfagene har overvægt, men der er mange andre brancher, han også er inde i. Uddannelsen er tilrettelagt på den måde, at det tager 2 år, hvis man har sit fagteknikeruddannelse med fra Norge. Bygningskonstruktøren i Danmark er i alt på 3,5 år og er 210 ECTS-point. Som fagtekniker, der har du 120 studiepoint med dig, og kan derfor springe de første 3 semester over, altså de første 1,5 år. Hver semester tager 20 uger, og har der studiestart vinter og sommer, og derfor er der også eksamen vinter og sommer. 20 uger er lige med 1,5 år. I alt 4 semester, 2 år. Og så er der selvfølgelig nogle juleferie og noget sommerferie. Som fagtekniker kommer du ind på 4. semester, og 4. semester er arkitektur og betonelement semesteret. Du arbejder som totalentreprenør. Du designer selv dit byggeri, og på slutningen af semesteret vil det være muligt at tone ud til enten udførende eller projekterende. Alt arbejde foregår i firmandsgrupper, hvor I jo så selv genererer hele jeres projekt fra idé til udførsel. 5. semester er et renoveringsprojekt, og her bliver I delt op i klasser inden for den linje, I har valgt. Så er du udførende, kommer du i en klasse. Har du valgt at projektere, kommer du i en anden klasse. Og det er typisk ældre boliger, som man har med at gøre, som man renoverer. Der er 2 10 ugers forløb. Det ene som gruppearbejde, og det ene som individuelt. Og der vil være nogle ekstra muligheder for særskilte studierejser. I det her tilfælde kunne det være Kina. 6. semester er praktik. Det er altså her, hvor du så fortsætter din uddannelse ude på et praktiksted. Det kan være ved en entreprenør, eller det kan være på en tegnestue.
Her er lidt om, hvad du vil lave, når du kommer ud i praktikken. Det her, det foregår selvfølgelig individuelt. Som nordmand vil der være gode muligheder for at kunne tage sin praktik hjemme i Norge. Men der vil også være andre steder, som man kunne komme ud og få afprøvet sin teori i forhold til det praktiske. 7. semester består af 2 dele. 2/3 af semesteret er projekt, som du selv har valgt. 1/3 af projektet er en valgdel som udførende. Så står der lidt om, hvad du skal gøre her. Der skal du faktisk lave et byggeri helt fra virksomhed, og så endelig slutte af med at aflevere det. Og som projekterende, jamen så starter du med at disponere, detaljplanlæg, og så lave anbudsmateriale til entreprenørerne. Alt det her, det kan foregå i en klasse, hvor de studerende sidder sammen, men tingene foregår individuelt. Men som nordmand vil det være muligt at kunne tage det som fjernstudie, og der vil så være vejledning via digitale medier. På engelsk, jamen altså, hele uddannelsen kan tilbydes på engelsk, så der er 2 parallelspor. Fra 1. til 7. kan man vælge dansk, fra 1. til 7. kan man vælge den internationale linje, og det foregår altså på engelsk. Din titel bliver så Bachelor of Architectural Technology and Construction Management. Den er internationalt anerkendt af CIAT, som er en sammenslutning af teknikere inden for Commonwealth. Økonomi. Jamen, det er gratis at studere i Danmark, når man har norsk pas. Længere er den ikke. Så uddannelsen melder til, og du får din uddannelse. Du kan under særlige omstændigheder måske også få statens uddannelsesydelse. Og bolig, de ligger i størrelsesorden 3 til 4.500. Du kommer sikkert og har en masse ønsker om også at ikke kun studere, men måske også opleve Horsens som by. Og der er rige muligheder for at dyrke forskellige former for cardiosport. Der er rige muligheder for at dyrke inden for diverse ketchersport. Du kan også have svømning eller klatring, hvis det er noget, der interesserer dig. Vi har forskellige andre nichesporter med ridning, skateboarding og kampsport. Der er selvfølgelig rig mulighed for at dyrke vandsport, da vi har vores fantastiske fjord. Og det er alt fra sejlads med sejl og med drager op i luften. Vi har selvfølgelig også masser af holdsport. Fodbold, amerikansk fodbold, håndbold, basketball. Vi har endda Danmarks bedste, som blev Danmarksmester i sæsonen 2014-2015. Koncerter. Jamen, vi har 2 kæmpe store arenaer. Og det ene, er kaldt Forum, og det andet er kaldt Fængsel. De er så store, så de har huset Rolling Stones kæmpe scene for deres seneste turné, og U2's endnu større scene for deres seneste turné. Mange af musikerne kender du sikkert. Og når de sådan popper op her, så kan man jo nævne i flæng, at det første er jo Depeche Mode. Det næste springer vi over. Så er der Madonna, så er der AC/DC, Metallica, Aerosmith, U2, Rolling Stones. Men jeg kan også nævne Joe Cocker har været forbi. Ja, Hansi Hinterseer har også været her. Men mange af de store navne har været forbi Horsens. Mange af de nordiske musiknavne har været forbi, og alle danske har været forbi flere gange, og også endda flere gange om året, så der er masser af musik. Horsens hedder Horsens, fordi den i gamle dage var et marked for heste, og det er derfor, at vi har Danmarks bredeste gågade, som I kan se på billederne her. Vi har også vores byvåben, som jo er en hest. Der er rige muligheder for handel og shopping. Der er om end lige så mange muligheder for at gå ud og spise og hygge sig, og priserne er bestemt overskuelige, og der er mange forskellige restauranter. Hvad gør du nu? Jamen, hvis du synes, det har været interessant, så er det jo bare med at få sendt en mail til nns@via.dk. Og hvis du gerne vil vide lidt mere, jamen så skriv de her
links ind i din søgemaskine og kig yderligere på, hvad det er for en størrelse, det her via University College. Så er der sådan set kun én ting at sige. Vi glæder os til at se dig, og håber, at den her præsentation har vakt din nysgerrighed.